Hej altså, jeg hedder Camilla, jeg elsker Camilla. Jeg er en til Camilla. Jeg kunne godt tænke mig at starte en blog. Jeg tænker, det kunne være sjovt. Fedt. Bare for at se, hvad der sker. Så når jeg er færdig med den her video, og tænker, at jeg vil kommentere, så kommenter med ting, jeg kan gøre bedre, eller ting, jeg skal lave om, eller sådan noget. Kom med spørgsmål. Jeg er 100% ærlig. Stille nogle udfordringer. Jeg skal nok prøve dem. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige til jer, men jeg tænker, det kunne være sjovt at lave en blog. Bare for at prøve det, fordi der er så mange, der siger, at det er så nemt at lave en blog, men nogle gange så ser det bare så indviklet ud. Og jeg tror, jeg har godt af at blogge mere dejlige mennesker ud på YouTube. Fordi I er så dejlige. Jeg holder af jer alle sammen. Alle mennesker er skønne. Alle mennesker er smukke på hver deres måde. Normalt, der går jeg med briller. Så ser jeg sådan her ud. Jeg tror, det er lidt roligt, det er lidt pinligt. Ja, jeg tænker, at jeg håber, I vil tage godt imod min blog. Og I vil være åbne, og I tager følge med i fremtiden. Og så bare se, hvad der sker. Men jeg tror, jeg vil smutte igen, så jeg håber, vi ses alle sammen.